Hej så sammen og velkommen til den her video. I dag der skal jeg ud til Nørresplads FK Distribution, og jeg kører her om en times tid eller noget, så vi ses, når det er, at jeg er færdig derude og er kommet hjem. Så ja. For Nej Tak Plus. En reklamekampagne, som kommer til at køre på tv, på nettet, blandt andet YouTube, men selvfølgelig også direkte ned i postkassen til den enkelte forbruger. Og så gør vi også det, at vi gør det lidt nemmere at omdele i forhold til. Nu er vi så begyndt at pakke nogle af reklamerne vand. Og det er det, vi kalder Nej Tak Plus. Nej Tak Plus synes vi er en rigtig god idé. Og derfor Nej Tak Plus. En reklamekampagne, som kommer til at køre på tv, på nettet, blandt andet YouTube, men selvfølgelig også direkte ned i postkassen til den enkelte forbruger. Og så gør vi også det, at vi gør det lidt nemmere at omdele i forhold til skiltene. I fremtiden vil det nemlig være så, at hver gang du har et folieret sæt, hvad så er det allervigtigste for dig? Så har jeg skudt en PFK-distribution. Jeg har været hjemme et stykke tid. Nu går jeg bare sådan rundt på skolen, og jeg nu har tænkt mig at gå hjem. Så det er ved at være mørkt, og klokken er ved at være mange, så ja. Så vi ses egentlig bare lige her i morgen. Vi ses, når jeg kommer hjem, eller i morgen, så ja. Så dreng og piger nu. Jeg har været hjemme et stykke tid, og nu vil jeg snart gå i seng, for jeg kan mærke, at jeg kræfter mig ved at hele tiden, ikke? Men først vil jeg gå på fis, og så vil jeg gå i seng. Så ja, vi ses i morgen, så ja. Jo, drenge og piger, det er tirsdag i min efterårsferie. Og det var det godt, at jeg skulle fandme arbejde kun med reklamerne, fordi avisen har jeg ude og rullet dum. Så ja, vi ses egentlig bare lige her, når det er, at jeg er færdig med mine reklamer her. Så ja, vi ses her om lidt, så ja. Nu går jeg sådan set på skolen igen. Borup skole. For jeg fordi ikke gad have mig gående på skolen. Fuck de danske statsbaner, mand! Okay, nu. Vi ses i hvert fald her, når det er, at jeg er kommet hjem lige om lidt. Ellers for ses vi i morgen, så ja, vi ses lige om lidt. Jo, drenge og piger, så fik I så de klip fra to vlogs siden. ja. Nu er jeg egentlig så bare at sige, vi ses her i morgen, så ja. Hvor jeg egentlig tager skal på bakken. Så ja, i morgen der kommer jeg til at komme en video op. Fredag tror jeg, at jeg vil lægge videoen op. Torsdag eller fredag lægger den op. Så ja. Der skulle den video. En video, der jeg kommer til at lægge op. Den video, jeg laver i morgen. Den kommer til at lægge op på YouTube før den her vlog. Så i realiteten så får I to vlogs inden fra bakken. Den her vlog, og så en anden vlog. Hvor jeg så måske får min hvor jeg skal ind i Hulam High. Filme noget det andet, og så skal jeg sådan set ind i tekopperne med min far, og få ham til at filme, at jeg drejer rundt den, hvor han også er med inden, ikke? Så ja, vi ses egentlig bare lige her i morgen, så ja. Ja, der er grund til, at jeg har redigeret dem ind. Det er for... Jeg har redigeret dem ind, men... så kunne jeg sige, at videoen ville blive så... Så ville videoen blive fucking lang, så... Ja, vi ses her i morgen, så ja. Vi ses lige om lidt. Så ja. Så ser man sgu en af sine egne likes her. Hold da kæft, hvor det ser sygt.
Hvad så? Hæft, man. Det var vildt, det der. Og jeg har faktisk noget af det der clips. Så jeg har jo clips med her. Så man kan se, at Google gør det, hvis det skulle være. Selv. Der snurrer rundt. Ja, du kan nok i Paris i Udo. Ja. Jo, drenge og piger, jeg skal i svømmehallen. Så ja. Så nu vil jeg sige, at vi ses egentlig bare, når det er, at jeg går fra svømmehallen. Så ja, vi ses lige om lidt. Ja, jeg er hjemme hos min mamma, og jeg har været hjemme et stykke tid nu. Så ja, jeg vil... Jeg har lige været i svømmehallen, så ja. Vi ses her om lidt, så ja. Så vil jeg godt nok sige tak, fordi I gad at se med på den her video. Jeg har ikke vlogget i 2 dage nu. Det her er det sidste del af min vlog. Fordi ellers ville den blive alt for lang. Jo mindre vlog jeg kan lave, jo bedre er det også på en måde, ikke? Så ja. Nå, nu vil jeg sige tak, fordi I gad at se med på den her video. Husk at like og subscribe. Hvis du ikke er ny på kanalen, så skal du subscribe meget gerne, hvis du synes, jeg er en god YouTuber selvfølgelig. Altså. Og så følg min Instagram, mikk26m4. Min TikTok, mikk26m4. Og min Snapchat, mikk26m. Så ja, vi ses egentlig bare her i min næste vlog, så ja. Yeah.